Den arktiske region udvikler sig hastigt, og de militære styrker i Arktis forandres i samme takt. Klimaforandringerne gør de arktiske farvande langt mere tilgængelige, og det forandrer også flådestyrkernes rolle. Vi er inviteret med ud at sejle med den norske flåde og den russiske flåde, begge udrustet med de seneste nye våbensystemer. Alle udvider deres forsvar heroppe, deres militære styrker, nye skibe, nye fly, nye ubåde. Diplomaterne og politikerne siger, at alt det er nødvendigt for at bevare roen og orden her i det nye Arktis, hvor alle vil bore efter olie og gas og mineraler og sejle med fragtskibe og turister. Vi tager afsted for at se, om det er rigtigt, at det er samarbejdet, der dominerer, eller om de forstærkede militære muskler i Arktis varsler nye spændinger og militære konflikter.